Jeg hedder Johan Theisen, og jeg er værnepligtig i Aalborg, Vorup Kaserne. Jeg hedder Victor Stranding. Jeg er også værnepligtig i Vorup Kaserne. Jeg er 20 år. Markus Husum Andersen, værnepligtig i Aalborg Kaserne, Vorup, 19 år gammel og fra Hirtshals. Hvordan synes I, det er gået her i 2 sidste dage? Jeg synes det er sjovt. Det har været fedt at få muligheden at få lov til at komme og spille noget golf som værnepligtig. Det tror jeg ikke lige, vi havde regnet med, at det var en mulighed, som vi kunne få. Nej. Så det er fedt i hvert fald, at lige snart muligheden, det ligesom bare, hvis man tror til, så kommer man ned, og nu har jeg haft 2 fede dage, bortset fra noget regn i går, men altså, jeg synes det har været uforventet. Det har været fedt at være hernede, synes jeg selv. Det er ikke med jer så. Det er fuldstændig enig. Ja, det var sjovt. Helt vildt. Hvad med jeres forventninger? Havde I nogle forventninger til banerne hernede, eller noget forløbigt? Så jeg har nok ikke lige tænkt, at vi skulle spille golf, når vi var i værnepligt. Og slet ikke så nær på den måde, hvor vi kom ud og fået overnatning og noget at spise og baner at spille på, nye baner at spille på. Ja. Så det har været sindssygt fedt. Ja, og så banen i Esbjerg, den er vanvittig fed. Synes jeg synes i hvert fald Mærbæk, føles lidt sværere end Virtu, men ellers så er det 2 virkelig fede 18-hullers-baner, som man har fået lov til at spille på. Det kan jeg sgu ikke over. Og især i værnepligten, i tjenesten. Ja. Det er sgu lækkert. Hvad er det for en idrætsforening, I kom fra? Jamen det er AKIF. Ja. Som står for Aalborg Kaserners Idrætsforening. Og ja, som du kan se, så har vi fået en polo. Som jeg heller ikke faktisk har regnet med. Vi har faktisk fået 2 poloer. 2 poloer, jeg har fået 2 poloer hver. Og 3 bolde. Ja, så med logo på. Mange fundsegårder er med til AKIF med hernede, synes jeg. Ja. Det kan godt betale sig. Hvordan har det været at møde andre soldater, hvor man ikke tænker så meget i rang, og at det hele bliver lidt mere uformelt? Det har været svært til at vende sig til. Nu har vi jo været en måned værnepligtige. Og der har jo hele tiden været der med, at man skal have styr på, hvem der har været rank, og man skal tiltale dem ordentligt. Men hernede, der har vi jo været på fornavnsbasis, også med dem fra Aalborg af. Det er jo en vanesag, man lige pludselig får vendt sig om på i forhold til, hvad vi er vant til derhjemme i Aalborg på kasernen. Ja, så vi har skørt meget omkring sådan forskellige karrierer inden for forsvaret. Alle vi har gået med, har vi snakket med, og de har haft forskellige rank og haft alt muligt, de har lavet inden for forsvaret. Så det har også været meget spændende at høre, hvad der er muligheder, for eksempel, og hvad de har oplevet gennem tiden, og da de var udsendt, og det er fedt at høre om. Det er fedt. Er der noget, I vil sige her mod slutningen? Så med, hvis man kan. Ja, kunne spille noget golf eller hvad. Der er muligheder, men ikke. Det er i hvert fald lidt sjovt. Ja. Tag de oplevelser, der kommer. Jeg tror i hvert fald, vi alle sammen ville have fortrudt det, hvis vi så billeder herfra, og ikke ville have taget afsted, når vi fik tilbuddet. Ja. Så tag de muligheder, der kommer. Ja. Helt klart. Ja, og ellers har det bare været pisse fedt at være med. Prøv noget lidt andet end bare værnepligt. Jeg siger mange tak